Vi er Green Car. Vi udlejer miljøvenlige biler til en fair pris, og vi hjælper Ørestads folk med at komme nemmere rundt i alle situationer. Green Car. Be clean, be green. Vi opererer primært på Amager og koncentrerer os specifikt om Ørestadsområdet. Men bilerne kan også køres rundt i hovedstadsområdet som ønsket. Vores hovedkontor ligger på Ørestads Boulevard 74, som er centralt placeret i Ørestaden. Her er vores medarbejdere klar til at servicere jer 24 timer i døgnet og hjælpe jer med indregistrering eller andre problemer, der eventuelt skulle forekomme. Vi indgår et samarbejde med Renault, som sætter 4 forskellige biler til rådighed. En Renault Twizy, en Renault Zoe, en Renault Fluence og en Renault Kangoo. De alle 4 biler er eldrevne og er tilpasset til de forskellige kørselsbehov. Vi har lavet forskellige elstationer overalt på Amager og i Ørestadsområdet, hvor man kan lade sig køretøj op, og vores medarbejdere sørger for at bringe bilen tilbage, så den næste kunde har strøm til bil. Vi har også bygget en vaskehal, hvor medarbejderne sørger for at vaske bilen, så bilen er ren til den næste kunde. Det har vi gjort, da renhed er meget vigtigt for vores virksomhed. Vi har programmeret en app, som vil hjælpe dig med at finde den nærmeste bil sammen med nærmeste elstation. Via appen kan du også reservere et frit køretøj. Appen er tilgængelig på både Android og iOS Mobile. Derfor kan oprettelse af medlemskab også foregå igennem appen. Vi har indgået et samarbejde med Fitness World, som indebærer mulighed for at lade sit kort op med penge. Det foregår via generering af strøm på motionscykler, som er stillet op i fitnesscenteret. Mod en betaling på 200 kroner for medlemskab får man et kundekort, der kan bruges som en nøgle til at starte bilen op. Kortet giver også adgang til rabat til fitness for dem, der ønsker mod et tillæg. Vi er konkurrencedygtige, da vi er billigere end Drive Now i både oprettelse og minutspris. Så valget er dit. Green Car. Be clean, be green. Bum. Created using Powtoon.